og velkommen til en lille julevideo. Jeg ved ikke, hvad jeg skal kalde den her, men det er sådan lidt, hvor jeg havde en tradition førhen med, at jeg altid viste min julegave, hvad jeg havde fået hvert år. Og det gjorde jeg ikke sidste år, men det ved jeg faktisk ikke hvorfor. Men jeg synes, i år, der skal I simpelthen se dem igen. Så lad os starte fra en ende af. Okay, så jeg holdt jul sammen med mine to brødre, mine forældre og mine bedsteforældre. Og så kom Allan til sidst på aftenen. Han kom ind der ret sent, så jeg holdt faktisk næsten ikke jul med ham. Men det var i hvert fald rigtig hyggeligt, og det plejer altid at være hyggeligt. Jeg elsker det ved jul, det er, at man har de der faste traditioner med ting, man skal gøre. Og det kan jeg virkelig godt lide. Altså det der med for eksempel, så har vi and. Det er fast. Hvert år skal vi have and og sådan noget. Og jeg får altid hjertet og krosen, der er inde i anden, fordi det kan jeg godt lide. Og Michael også begynder at lide det, så vi skal altid dele sig om det. Fede tradition, det kan jeg godt lide. Så det der med, at vi skal have risalemang. Jeg kan ikke fordrage risalemang, men jeg plejer altid at få noget andet ved siden af, så det er ikke dårligt. Og så er det bare det der med, at man skal... Vi plejer altid at have børnene tager julegaverne inden fra et rum af, og så piller de dem ud til at lægge dem under juletræet, imens det bliver ryddet op og sådan noget lignende. Og det var faktisk pisse hyggeligt i dag, og så danser vi rundt om juletræet, som jeg ikke kan lide, men sådan er det desværre. Og så deler vi børnene gaverne. Det var lidt, altså vi har gjort det her siden vi var meget, meget små, og nu er vi jo selvfølgelig meget ældre, så det er noget meget for at underholde børn, men det er stadig sjovt nu, for det er stadig noget, vi ligesom har som tradition, og det skal vi gøre agtigt. Så det er stadig rigtig sjovt, jeg kan godt lide det. Så plejer vi så at skulle, og så plejer børnene at dele gaverne ud til de forskellige. Vi har hver vores faste sted, hvor vi sidder. Jeg sidder altid, vi har sådan en lang sofa, der sidder jeg, og så Michael, og så Robin. Og så på den anden, så er der en sofa i den anden side, hvor mine forældre sidder, og så der er to stole, og der sidder min bedstefar og min far og far for altid. Så det er sådan lidt, det var hyggeligt, jeg kan godt lide det sådan der. Og så plejer vi at åbne en gave, og så går den på runde, og så ser man alle, hvad hinanden har fået. Og det kan jeg godt lide, for det var noget, vi ændrede for et par år, det er faktisk ret langt, mange år siden. Men der ændrede vi det, fordi førhen der åbnede vi bare gaver, og det er fint nok. Men nu gør vi sådan, at vi alle sammen åbner en, og så videre, åbner en. Så det er mega hyggeligt, at det tager sådan mere tid, og man får meget mere sådan lidt, nå, okay, du fik det der, okay, fedt, hvem har fået det her? Det andet var sådan lidt, for kæft, du har meget der, det gider jeg ikke, det se på, men det er mega fedt, det er mega hyggeligt. Men jeg vil vise jer, hvad jeg har fået. Det første, jeg kan vise jer, det er, jeg plejer altid at åbne de, skal man sige, bløde og små pakker først, fordi jeg ved godt, at man får altid penge, man får altid et eller andet kontanter. Jeg plejer altid at åbne først, så det er ikke spændende for jer at se penge, men jeg fik et gavekort til Flammen. Og det har gamle så også på, så fik han den anden halvdel, og så skal vi så på Flammen sammen. Så det er altid hyggeligt, det kan vi godt lide. Så det har vi fået, og så har jeg fået en masse kontanter og sådan noget. Men det er ikke sjovt for jer at se, det er ikke spændende. Kontanter er kedelige for jer. Så noget andet jeg har fået, det er det her motherfucking puslespil. Prøv at se, hvor fint det er. Det er sådan en mega mærkelig pakke. Det er sådan en, altså det med 1000 brikker. Jeg elsker 1000 brikker. Og elsker, jeg kan godt lide, jeg mener det på hovedet. Jeg kan godt lide et puslespil, hvor det er sådan med sjove figurer på og sådan noget. Jeg ved godt, det lyder mega gammel. Og det her også. Og det kan jeg godt lide. Men jeg kan godt lide puslespil. Så judge mig alt I vil, men jeg fucking godt kan lide puslespil. Og især når det er sådan lidt sjove tegninger og sådan noget, så kan jeg rigtig godt lide det. Men jeg synes, det er mega sjovt, den her æske. Fordi normalt er det jo sådan firkantet, du ligger ned, men den her, den er sådan trekantet-agtig-ish-agtig, jeg ved ikke, hvad man skal kalde den, men det er mega fed. Puslespillet har jeg fået mine forældre, det er jeg rigtig, rigtig glad for. Det skal jeg nok få brugt meget. Så har jeg fået en gave fra min farmor og farfar, som jeg har fået Rummikop. Det er sådan et spil, jeg har ønsket mig faktisk, så det er jeg rigtig, rigtig glad for. Det er sådan lidt med, det er ikke så meget matematisk, men det kræver bare sådan lidt, man skal tænke. Og jeg synes faktisk, det er rigtig sjovt, og det er også fordi, det kan man også spille, når man kun er to, så alle nære kan også spille det, og vi kan rigtig godt lide spillet. Men vi havde det ikke, og vi fik kun rigtig sammen til at købe det, så det er altid godt at ønske jer ting. Og der gjorde gamle og jeg også noget vigtigt, og vi ønskede os flere spil. Så mine forældre har, det er godt nok Allans gave, men det er også min, men vi har også fået Trivial Pursuit for 2000, så det glæder jeg mig også mega meget til at prøve. Jeg elsker Trivial Pursuit, men jeg har endnu sådan købt dem, fordi de er fucking dyre. Jeg har en partyudgave, der koster like 250 i stedet for 200. Og den er også sjovt, slet ikke det, men man vil jo gerne have flere spørgsmål, så det kan man altid bruge. Så den glæder jeg os rigtig meget til at prøve. Den skal i hvert fald prøve med familien og det, så det bliver rigtig hyggeligt. Så har jeg fået en rigtig, rigtig god gave af Robin og Samrita. Der har jeg fået den her mega søde mikrofigur. Den er helt vild med. Men hun er bare virkelig, virkelig pæn. Jeg elsker hendes hår, og hun er bare rigtig sød. Det er en Racing Miko. Jeg tror, det er 2016, må det næsten være. Den er jeg rigtig, rigtig glad for. Den er virkelig fin. Den har fået plads op i mit skab og det hele. Og den er bare, jeg elsker håret, det er bare så flot. Og hendes ansigt er bare mega, mega cute. Så den er jeg i hvert fald rigtig glad for. Den har jeg fået Robin Sumita. Rigtig glad, den er kommet hele vejen fra Japan af, da de var på ferie. Har de taget den med, så det er jeg rigtig glad for. Så har jeg også fået Robin Sumita. Jeg ved ikke, om I kan se dem lige nu, for jeg har dem faktisk på. Jeg har fået sådan nogle Pusheen bukser. Jeg ved ikke, om I kan se dem. Det så I ikke. Hvad er det der overhovedet?
Der væltede overraskende ikke noget, faktisk. Det ligner, jeg har nogle sindssygt kort ben lige nu, men det er, fordi jeg har en skjort og meget langt ned. Men det er min poesinbukser! Er det ikke fint? Der har jeg fået Robin og Sorita, så det var jeg rigtig glad for. Mange tak. Og der er gamle julegaver, han har fået der. Men den, det er lige meget. Mega fint. Mange tak. Så har jeg fået en gave af gamle. Af gamle, der... vi var i IKEA for et par dage siden, og der var jeg der var ude og købe julegaver. Og der var jeg like, gamle, prøv at se, der er nogle lyserøde kopper. Og så var han like, Karol, du skal købe dem. Sæt dem på ønskelisten. Så var jeg like, jamen jeg vil have dem. Der er ikke nogen, der kommer i IKEA og køber dem alligevel. Så sådan lidt. Så har gamle så selv været ude og købe dem som julegaver til mig. Så jeg har fået lyserøde kopper. Der har jeg fået 4 stykker, de er mega søde. Så har jeg så også fået et lyserødt tallerkensæt, som jeg har ønsket mig mega længe. Fordi i starten, da jeg fandt det, der sagde gamle faktisk, ja, det må du gerne få. Og så da vi kom derhen for at købe dem, var han like, ej, jeg ved ikke helt rigtigt. Og nu har jeg så fået dem i julegave, for der er sådan et sæt med små og store og dybe. Du ved, man ved, at man er gammel, når man begynder at være glad for at få bestik og tallerkener i julegave. Men jeg kan godt lide det, sgu. Det er det, jeg rigtig gerne vil have. Jeg vil gerne have det her, så det er jeg glad for. Tak, gamle. Så har jeg også fået en flaske små sure af Michael. Det er jeg mega glad for. Det kan vi godt lide. Det skal nok forsvinde, især fordi vi havde lagen her i sidste par dage, hvor Robert og Michael var her, hvor vi også drak lidt. Og så skal vi have julefrokost i dag, så det bliver rigtig fedt. Der kommer alle Silversen, der kommer Robin, Samrita, Michael, Allan, Lasse og Lasse, to gange Lasse og Pommes. Så det bliver rigtig hyggeligt, så der skal vi i hvert fald nok få åbnet det her, for der skal nok blive drukket lidt. Og ellers så skal vi have nytår jo på søndag, så der er masser af occasions til at drikke lige på tiden, så det her skal nok forsvinde. Så jeg har fået en anden sød lille gave af gamle. Jeg fik en halskæde frem med et hjerte på, som jeg er rigtig glad for. Jeg har sådan en lille ting med, at jeg elsker hjerter. Jeg gør lidt. Jeg kan ikke få den til at fokusere, men nej, jeg kan ikke rigtig se den endnu. Jo, det kan jeg se den faktisk lidt. Det er bare sådan et hjerte med en masse ind i. Jeg synes, den er rigtig, rigtig sød. Den er mega glad for. Den har fået gamle. Rigtig, rigtig sød. Jeg har en vist også, at jeg ønsker mig lidt smykker, for jeg mangler lidt smykker. Så den er rigtig glad for, at han gav mig. Så har gamle og jeg fået en biograftur. Yeah, af Robin og Samrita. Så det gør vi også rigtigt. Vi elsker biografen, og især fordi der kommer en masse gode film her i 2018, så den her skal vi nok få brugt. 100%. Så har jeg så også fået et kamerastativ, fordi jeg har længe haft sådan et mega skød kamerastativ. Jeg tror faktisk måske for et par år siden, jeg viste, jeg fik det. Jeg ved det ikke, men... Nej, måske ikke. Nej, det ved jeg ikke. Jeg fik et kamerastativ på et tidspunkt, det gik i stykker, og så havde jeg så bare Robins gamle igen. Som også er mega lort, som er mega gammelt fra Kina, ikke særlig højt og sådan noget. Nu har jeg fået et mega stort, stabilt et. Og virker meget mere holdbart, og jeg tør faktisk at bruge det, fordi det andet var sådan lidt, altså jeg var også sådan, det andet, der var sådan nødt til at sidde og rette kameraet lige inden jeg skulle op til, for jeg kunne se, at det sidder helt til venstre, og det var ikke lige, og sådan lige, det var forfærdeligt. Så det her, det er jeg mega glad for, rigtig godt stativ, det har fået mine forældre, så det er jeg sindssygt glad for. Og så noget af det sidste, jeg har fået, det er, jeg har faktisk fået en halskæde mere gammel, jeg har den faktisk på lige nu. Jeg har fået et lille andet hjertehalskæde gamle, som jeg er så rigtig, rigtig glad for. Men den er rigtig glad for, den er mega sød. Den er jeg super glad for. Tak, gamle. Men det er i hvert fald det, jeg har fået. Jeg tror, jeg beklager, hvis jeg har glemt nogle julegaver, men det er tit. Jeg skrev ind på Discord sådan lidt, jeg vil gerne lave en video med, hvad jeg har fået julegaver. Men jeg kan fandme ikke huske, hvad jeg har fået, fordi man er sådan lidt, det er alligevel et par dage siden, og så man sådan begynder at sætte ting på plads, og sådan lidt, så skal det være der, og det skal være der. Og så er det sådan lidt, hvor fanden har jeg egentlig gjort alle mine gaver og sådan noget lignende? Men så er det er i hvert fald det, jeg har fået. Og det er jeg rigtig, rigtig glad for. Mange tak for det. Og jeg håber altså, I har haft en rigtig god jul. Og I er meget velkommen til at fortælle mig, hvad har I fået julegave? Jeg har vist jo, hvad jeg har fået julegave nu. Men jeg vil også rigtig gerne se, hvad har I fået? Har I fået, hvad I ønskede jer? Jeg har faktisk fået en del af det, jeg ønskede mig. Så det er jeg faktisk meget glad for. Hvad med jer? Har I fået det, I kunne lide? Og har I været glad for det hele? Har I haft en god jul? Hvordan har I jeres juletraditioner? Nu har I ligesom lige fået mine juletraditioner at vide, men jeg vil også gerne høre jeres. Så I må i hvert fald fortsætte med at have en rigtig god, det er jo så ikke jul mere, men vi i hvert fald have en fortsat god juleferie, og så skal I have meget velkommen til et nye år, hvor at jeg herinde nytår, der lægger jeg en video op med min bedste highlights, eller bedste, min highlights fra 2017, som sjove moments fra 2017, eller mærkelige moments, eller sådan noget lignende. Så hvis I har nogle forslag til nogle videoer, nogle klip eller noget af min video, hvor I tænker, det skal bedre i videoen, kan jeg, fordi det var jeg ved dø i grin, eller det synes jeg var mega mærkeligt, så må I meget gerne sige til. Men ellers må I fortsætte med at have en rigtig godt 2017, for der er ikke så meget tilbage af den. Hej hej! Jeg har også fået de her søde lyserøde lys af gamle. Dem havde de glemt faktisk, så de lige kom med til her til sidst. Men de er rigtig glade for, at de skal stå på mit computerbord. Og så er det ikke rigtig lys heldigvis, fordi det bliver så varmt, og pludselig når det står på sådan med computer, så er det måske meget sikkert, at det kan have rigtig lys. Så er det sidste, jeg får, det er så mit kamera, så tyver jeg for mig. Hvad er det så, Mis? Mise. Åh, skal du lige have nus lidt? Mise, hvad er det med dig? Er du ikke tilfreds? Er du ikke tilfreds? Vi er ikke særlig tilfreds. Men det er så mit kamerastativ, det er jeg rigtig, rigtig glad for. Det kan blive sådan også meget højt og sådan lige det, jeg havde problemer med det gamle, det var, at det kunne ikke blive højt nok til mig. Fordi nu er jeg jo ikke den mindste person, altså jeg er jo ikke
jeg har været 1,70, så jeg er faktisk okay. Jeg kan ikke lige stå og dreje den her med venstre, det er mega fucked. Jeg skal nok holde ved stativet imens, men det kan man dreje op imens. Og den her kører mega smooth og sådan lignende, og der er faktisk vatterpas i det hele, så what the fuck. Det kan I ikke se, fordi den gider ikke at fokusere, men det er i hvert fald mit kamera, så det er sygt. Det er kamerastativ, det er jeg rigtig glad for, det kommer jeg virkelig meget til at bruge, så det er virkelig godt. Men så Misha, skal du udenfor? Skal du udenfor? Er det det, du skal? Skal du udenfor? Jimmy here. Jimmy.